Hvad så gutter, i dag skal vi på Ome, så lad os gå ind og skrue nogle damer eller et eller andet. Så ja, gutter, sådan starter vi på igen. Sådan, hej. Au. I matchen nu ikke kunne finde ud af at lukke den der. Sur. Nej. Han ser sur ud af ham der. Ej, det var han så ikke alligevel. Stan, jeg ved det. Wanna play Minecraft, motherfucker? You look like you're playing Minecraft. Damn. Må jeg se, hvorhen har det knækket? Den sidder oppe i toppen, så sådan noget. Altså autist. Knippe og slås straight out of Nyborg. Hvorfor lignede hende han fucking kamel? What the fuck? Vi skal finde en anden. Nå, gutter, jeg tror lige vi tager en pause.